håndbolden for mig betyder alt. Det er alt, jeg bruger min tid på lige i øjeblikket. Jeg elsker at gå på arbejde, hvis man kan sige det sådan. Jeg ser det jo ikke som et arbejde. Jeg har prioriteret håndbolden, siden jeg var helt lille, og det er jo det, jeg bærer frugt af nu, kan man sige. I min hverdag, der prøver jeg at optimere med den tid, jeg har. I forhold til træning og restitution og søvn og hvile. Og så jeg prøver at få det mest optimale ud af de timer, jeg har i hverdagen. Det, der har gjort det der, hvor jeg er i dag, det er det ekstra arbejde, jeg ligesom har lagt i det. Den ekstra tid og investering, jeg ligesom har lagt i mit arbejde, når jeg har arbejdet hen imod nogle mål, jeg har haft, og træning i forhold til at blive endnu bedre. Jeg plejer at sige, sådan, at vi har meget fritid, men lidt frihed. Så det handler jo om også at bruge de ekstra timer, man har på noget, man synes, der er meningsfuldt. Jeg laver for eksempel sådan noget online træning, hvor jeg træner unge mennesker over Teams. Og det synes jeg giver mig noget ekstra i hverdagen. Og få et lille afbræk fra, at det hele handler om mig, til at jeg kan give noget videre til de unge ude i, rundt omkring i Danmark. Og jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi ikke bare har en masse viden, og som vi bare har selv, og så ligesom smider det væk, men at vi ligesom kan lære noget af det, og jeg kan lære andre det, så det, vi får løftet hele niveauet. Så jeg tror bare, det handler om det der med at give noget igen.